skøjter de ovenpå, eller får sig gravet så meget læ op foran slæbebladet, at det simpelthen bremser dem endnu hårdere. Så det er en mellemting mellem et par slicks. Jeg vil bare kalde dem traktorslicks. Så er det lærlingen. Bygget på en god gammel international Harvester 966. Og det er junior, der er bag rettet i dag, nemlig Christian Vestager. Hold kæft, det går over. Ja, det er godt med juleløft i sidste